Jamen det var det, jeg ville bare lige rende på en gang. Så bliver det så bare en engangsbetjening. Men det er en folkementalitet, at telefonsalg var irriterende. Sådan tror jeg egentlig bare, det er i de flestes bevidsthed. Der er et godt fællesskab, hvor man hygger sig, og der er konkurrencer. Altså vi har det sjovt på arbejdet. Det er ikke bare et arbejde, selvom det lyder sådan lidt klichéagtigt. Vi er venner. Vi er ikke kun kollegaer. En gennemsnitlig løn, den er 165, tror jeg, i timen. Men jeg vil da sige, lige så snart man starter hen og bare oplever det der, så man har en lidt konkurrencemenneske i sig, så er det hurtigt, at man ligesom kan fortjene noget mere, fordi det havde jeg personligt slet ikke regnet med. Vi er rigtig gode til at snakke sammen internt, simpelthen diskutere fremgangsmåden, så det ikke bare bliver det samme lort, man kører i. Der var ikke så meget udskiftning og så videre heroppe. Man lærer sine kollegaer godt at kende. Vi bliver jo gjort til nogle gode sælgere, vi bliver trænet i det, og vi kommer på kurser, og vi lærer, hvordan man skal være den rigtige sælger på den gode måde. Ja, det er et godt job, ikke? Rigtig godt job.